Jeg hedder Anna, og jeg arbejder her i Kattegatcentret. Og jeg skal nu tage jer med ud på en lille historiefortælling om et af de dyr, som har fascineret mig allermest her i Kattegatcentret. Og dyret her bliver også kaldt for et levende fossil, simpelthen fordi den er så gammel, at man tænker, at jamen, det her dyr burde det overhovedet stadigvæk eksistere på jorden. Fordi det er så over 440 millioner år gammel. Og hvad er det for et dyr, der kan være så gammel og stadigvæk leve på jorden? Men det dyr, vi skal snakke og høre om i dag, det er altså en dolkhale. Og dolkhalen, den kalder vi altså for et levende fossil. Ja, det ligner måske en lille panser, eller det ligner en stor skildpadde eller en stor krabbe, fordi den altså har det her hårde skjold. Men dolkhalen er faktisk slet ikke i familie med krabber eller skildpadder. Den er egentlig i spindlerfamilien. Og det vil nogen nok godt kunne se, når man faktisk vender dolkhalen om. Fordi når man vender den om, så er der mange, der sådan lige gisper eller bliver sådan helt forskrækket, fordi den altså har de her arme, der kribler. Den har sådan en stor mund lige midt på maven, hvor man sådan tænker, er det en alien, eller hvad er det egentlig for et dyr? Men dolkhalen er simpelthen så sej og så fascinerende, fordi den altså først og fremmest, så har den altså 10 øjne. Og det er altså ikke sådan nogle øjne, som vi har, som kan se billeder. Men dolkhalens øjne bruger den mere til sådan at kan se mørke og lys, om der er skygge, om det er dag eller nat. Den kan faktisk også observere ultraviolet lys. Så at have 10 øjne allerede der, er man altså et ret sejt dyr. Altså ude i naturen, der er jo det her med dolkhaler, de er afhængige af tidevand, de er afhængige af, at månen skal stå fuldstændig korrekt på himlen, og det er simpelthen det, der gør, at dolkhalen kravler op på land, fordi normalt så lever de altså dybt ude i havet af bundlevende derude og kravler rundt, men når de skal op og yngle, så foregår det altså på land, så skyller de op med tidevandet op på stranden, og så hunnerne begynder simpelthen at lægge æg i sandet, grave det ned, så ligger æggene altså op i sandet. Og så lige snart de klækker, jamen, så kommer nogle bittesmå dolkhalelarver ud. Og det er jo så afhængigt af, at tidevandet tager dem tilbage med ud i havet. Så det er altså det her med, at man har månen, man har tidevand, det er altså ikke noget, vi kan skabe kunstigt i fangenskab. Det er simpelthen en naturlig påvirkning, som er så speciel, at det kan man altså ikke skabe. Så det, vi har været nødt til, det er simpelthen at lave kunstig befrugtning med dolkhalen. Og kunstig befrugtning, jamen, hvordan gør man det? Og det er simpelthen helt basis naturligt. Det er, at man tager æg fra hunden, og man tager sæd fra hannen. Og det her, det skal så blandes sammen. Og så har man til simpelthen at være i et akvarie, de her æg og det her sæd sammen. Og så håber man selvfølgelig på, at der sker en befrugtning. Det her projekt, det betyder rigtig meget for Kattegatcentret. Altså, hvis det her vil lykkes, jamen, så er vi måske med til at kan være selvforsynende og være med til, at vi kan sørge for, at det her dyr ikke nogensinde bliver udryddelsestruet.